Vi vil gerne undersøge antal fødte børn i Danmark i løbet af 4 år fra 2011 til 2014. Derfor har vi kigget på disse rå data, som er en opgørelse fra Danmarks Statistik over de fødte børn i Danmark i disse 4 år i forskellige dele af Danmark. Da dataene her er lidt uoverskuelige, vil vi gerne systematisere dem i programmet GeoGebra, hvor vi vil sammenligne antal fødte børn i Danmark i Sjælland kontra Jylland. For at kunne systematisere de rå data, så kan man lave 2 boksplot over henholdsvis Sjælland og Jylland. Og jeg har indskrevet de rå data i tabellen her til højre, og vil nu lave en flervariabelsanalyse. Det gøres således, så trykker jeg på analysere, og så får jeg de 2 boksplot frem. Et boksplot, det kan sjældent stå alene. Det er altid godt at kunne sammenligne 2, for at ligesom analysere dataene. Så har jeg fået de 2 boksplots frem, og jeg kan ændre på overskrifterne, omdøbe dem til Sjælland, og A, det er Jylland. Boksplottene viser, at Sjælland har en langt større maksimumværdi, samt også en mindre minimumsværdi. Og inden for de 50%, der er der også en bredere værdi, end tilfældet er i Jylland. Jyllands maksimumsværdi er også relativt høj, men kan slet ikke måle sig med Københavns. Nu har vi lavet et boksplot over 2011 for både Sjælland og Jylland. Vi vil gerne lave et boksplot, der måske siger noget mere om hele den data, vi har. Derfor har vi taget gennemsnittet af hver enkelt region, og så vil vi prøve at lave et boksplot. Det gør vi således. Vi har vores data herude. Så går vi op og laver en flervariabelsanalyse. Analyser. Sådan der. Kopierer vi det til vores tegneblok. Nu kan vi se vores 2 boksblok. Det øverste er Sjælland, og det nederste er Jylland. Ud for Sjælland kan vi se, at dens minimumsværdi, maksimumsværdi, samt første kvartil og øvre kvartil og medianen. Det her boksplot, det er større ved grund af flere faktorer. Det er større, fordi der er en enkelt observation mere end det nederste boksplot over Jylland, og vores spektrum er langt større end det over Jylland. Altså vi går for et tal omkring 2.000 til omkring 11.000. Det ser sådan ud. Boksplottet over Jylland er mindre, fordi at der er færre observationer. Samt mere kompakt, fordi at spektrummet, som Jyllands observationer er over, er langt mindre. Vi har en median på omkring eller på 6.180. Og det er det. Nu har vi lavet en række undersøgelser over vores data. Vi har blandt andet lavet boksplot. Og boksplot er en meget god måde at visualisere ens data på, samt at se medianen, maksimumsværdi og minimumsværdi, og nedre kvartil og øvre kvartil. Men for eksempel har vi en ekstra observation i Sjællandsområdet, og derfor bliver boksplottene en smule ujævne i forhold til hinanden. En anden måde, man kan systematisere sin data på, det er at tegne det ind i et koordinatsystem som en graf. Så vi starter med at have tegnet grafen for udviklingen i hele Danmark. Kommer den her. Vi har årstallene på x-aksen, som vi har tegnet ind som en værdi på 50 per år, for at det hele skal blive mere overskueligt. Så vi har sat vores 0 til at være år 2011. Så kan vi altså se udviklingen for fødsler i Danmark, hvor vi altså kan se, at indtil 2013 oplevede den
et fald, hvorimod efter 2013 til 2014, så begyndte den at stige igen. Hvis vi kan tage graferne frem fra Jylland og Sjælland, så kan vi se, at de begge to følger samme udvikling som resten af Danmark indtil 2013, hvor vi kan se, at de begge to falder. Men fra 2013 til 2014, så oplever Sjælland en stigning, hvorimod at Jylland, der sker der næsten ikke noget. Det kan der selvfølgelig være forskellige grunde til. Det kan være, at der er flere mennesker, der har valgt at flytte til Sjælland, eller det kan også bare være tilfældigt. Det kan aldrig rigtig vides. Hvis man skal prøve at komme med et gæt på, hvordan udviklingen vil være i fremtiden, så kan man prøve at lave en regression over de her data her. Og vi kan starte med at prøve at gøre det ved de data, vi har for Jylland. Så går vi herop og siger, at vi gerne vil lave en tovariabel regressionsanalyse. Og så får vi altså udviklingen her. Vi kan prøve at se, hvilken slags funktion, der passer bedst på vores data, ved at bruge R-square-funktionen. Og her kan vi altså se, at en polynomial vil altså passe bedre end en lineær funktion. Hvor vi altså kan se, at den er faldende, men så begynder den at stige igen. På den her måde vil vi altså kunne indtaste en x-værdi, som passer til et år, og derved vurdere, hvor mange fødsler der vil være i det givne år. Vi kan altså prøve med for eksempel 2015, det vil så have en værdi på x lig med 200, hvor vi altså vil kunne se, at i Jylland vil vi stadig opleve en stigning. Vi kan prøve at gøre det samme med udviklingen på Sjælland. Og følge udviklingen her kan vi så se, at det passer ikke helt så godt, som det gjorde med Jylland. Det vil altså sige, at vores fremtidige gæt bliver en del mere upræcist. Det her værktøj her kan bruges til at komme med et forholdsvis kvalificeret gæt på den fremtidige udvikling. Dog i det her tilfælde her vil det dog langt fra at være sikkert, at det er det, der sker, da vi har set før, at den lige pludselig kan falde hurtigt igen. Så derfor vil det ikke være helt sikkert, men det er det bedste bud, man kan komme med lige nu.